Jeg hedder Ole Tange. Jeg er teknisk direktør i en lille dansk virksomhed, der hedder PiWeb. PiWeb laver internetløsninger til vores omkring 2.000 kunder. Vi er bekymrede for enhedspatentet, og det er vi, fordi enhedspatentet giver mulighed for at håndhæve de europæiske softwarepatenter i Danmark. Blandt de europæiske softwarepatenter er sådan noget som patentet på faneblade, på stavekontrol af sammensatte ord og på progressbar. Og der er 40-50.000 andre softwarepatenter, som vi ikke kender til. Men vi er sådan set ikke i tvivl om, at vi nok krænker nogen anden. Vores virksomhed vil ikke kunne overleve, hvis vi bliver sagsøgt for patentkrænkelse. Og det er sådan set uanset, om vi taber eller vinder retssagen. Vi vil ikke have råd til at føre sagen, og vi vil lukke bare i det øjeblik, vi bliver stævnet. Så når fortalerne taler for, at det her enhedspatentet kommer til at skabe arbejdspladser, ja, så tror jeg egentlig, de har ret. Men det er ikke arbejdspladser til programmører eller til udviklere. Nej, det er arbejdspladser til patentadvokater. Og derfor stemmer jeg nej til enhedspatentet. Og det på trods af, at jeg har stemt ja til alle EU-afstemninger indtil nu.